Ja, Miklos, Annette og Erik, vi har indkaldt jer til grisemøde i dag her på Hotel Savoy. Og det har vi gjort, fordi vi kan lige så godt være 100% ærlige og så sige, at vi står med lidt af et problem. Det er sådan, at pladen den har været på gaden nu i 14 dage, og allerede nu der står vi med et underskud på op mod de 150.000 kroner. Jamen altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at vi føler, at det her projekt er kommet helt utroligt dårligt fra start, ikke også? Vi har været ramt af det ene uheld efter det andet, ikke også? Dårlig presseomtale, jamen altså en fejloperation i Serbien, ikke også? Og nu senest her Paus frygtelige uheld, hvor han jamen, jo nærmest bliver revet midt over af de her indvandrere, ikke også? Og som så koster også en arbejdsskadeerstatning på 20.000 kroner, ikke også? Det er ikke for sjov. Nej. Inden vi drejer nøglen om på det her projekt, hvilket jo simpelthen er vil vi være nødsaget til, så er der mulighed for at igangsætte en plan B, der træder i kraft. Niels og jeg, vi bliver nødt til at sætte foden ned og sige, nu stopper vi, fordi det her, det kan vi ikke være med til. Det tør vi simpelthen ikke at gå videre med på den her måde. Og der går vi så ind nu og siger til Trio van Gogh, jamen enten så stopper vi nu, mens legen er god, eller også så finder vi sammen en måde, hvor vi kan få de her 150.000 kroner ind igen, som vi jo har ude at svømme lige nu, så vi kan få dem ind i firmaet igen. Altså vi laver jo forskellige former for underholdning, ikke også? Og det værer sig jo både for jeres vedkommende musik, som jo er spændende for os at kaste os ind i, men også en ny udfordring. Det vi jo kender allerbedst til, det er jo en lang tradition inden for det vi kalder voksenunderholdningsfilm. Voksenunderholdningsfilm. Er der en metode, vi kender til hudløshed, og som vi ved kan give hurtig profit, jamen så er det jo altså produktion af voksenunderholdning, af erotiske spillefilm, ikke også? Og der har vi så valgt at give Trio van Gogh det valg, at enten så stopper vi her, det kan vi godt, eller også så får de den mulighed, at Annette hun kan medvirke i en af vores erotiske filmproduktioner, ikke også? Hvilket jo også passer utrolig godt til, at hun har fået lavet den her barmforstørrelse, ikke også? Det går som fod i hose, ikke også? Det vil hurtigt kunne indbringe de 150.000, og vi vil kunne fortsætte Trio van Gogh ufortrødent, som vi alle ønsker. Ja. Men Annette, nu synes jeg, at du skal tage Miklos og Erik med ind ved siden af i mødelokalet her, tilstødende mødelokale, og så lige få snakket det her ordentligt igennem. Og igen vil jeg gerne pointere, at finder vi ud af et samarbejde her, jamen så kan vi fortsætte Trio van Gogh på den måde, som vi alle sammen ønsker det. Ja. Jamen, det er jo klart, at jeg blev noget paf, da de smækkede det tilbud på bordet. Det gjorde jeg. Jeg er jo selvfølgelig interesseret i, at Trio van Gogh det fortsætter. Selvfølgelig er jeg det. Og jeg er jo nødt til at overveje det her tilbud. Det er jeg. Men det er jo bare ikke et sjovt dilemma at stå i. Og skulle tage det valg, træffe den beslutning. Så nu må vi se, at jeg er glad for, at Erik og Miklos de forhåbentlig får noget støtte og noget hjælp fra dem. Men Annette, det er da kun én film. Ja, Miklos, det ved jeg godt, det er. Men stadigvæk er det en pornofilm, ikke også? Du kan tænke på, hvis du gør det, vi kan fortsætte med den pladekontrakt. Ja, men Miklos, tror du ikke, jeg tænker på det hele tiden? Tror ikke, at det kører i min hjerne hele tiden? Ja. Selvfølgelig, om nogen vil jeg gerne fortsætte med det. Det tror jeg, I begge to kender mig godt nok til. Det er da også derfor, jeg faktisk sidder og overvejer, ikke? Hvor har jeg ikke lyst. Det må jeg sige. For helvede. Pyha, jeg får ikke kvalme for fornemmelse. Men hvad nu, hvis vi selv betalt? Hvis vi selv betalte, ikke? Ja. Har du spist søm, eller hvad? Erik, det kan vi ikke. Det er kun det er på den måde. 150.000 kroner, jeg tænkte dig dog om. Der er jo ingen af os, der ejer en rød reje, så der vil jo være med at være så dum. Det var
Altså min farmor. Hun vandt. Sig, hvad du vil sige, i stedet for at sidde og fedt med det. Jeg bliver sindssyg af det. Min farmor vandt i tips for et år siden. Hvad gjorde hun? Ja, hun vandt i tips. Hvad vandt hun? 170.000 kroner. Sig mig engang. Hvorfor fanden har du først sagt det nu? Hvad? Hvorfor er det ikke været det første, du siger? Det tænkte jeg ikke lige på. Det er da fuldstændig genialt, det der. Flyt dig lidt. Nogle gange så skulle man fandme tro, du var på en anden planet. Altså min farmor, hun vandt jo i tips for et par år tilbage. Så det var helt vildt. Hun blev rigtig glad. Og det gjorde jeg selvfølgelig også. Så gav hun mig sit ur. Ja. Og det i hvert fald kostede op imod 1000 kroner, tror jeg. Det er sådan, at det kan tåle vand. Det kan komme ned til 11 meter, eller også til 12 meters dybde. Så det er sådan et slags sportsstykker ud. Så ja, min farmor, hun betyder rigtig meget for mig. Jeg kan lidt lidt. Nu er du med på, hvad du siger til hende. Er du nødt til at få den øjneoperation, fordi du bliver mobbet hele tiden? Nej. Men hvorfor kan vi ikke bare sige, som det er? Fordi selvfølgelig kan vi ikke blande din farmor ind i noget med porno, vel? Ja, det dummeste. Okay. Jamen Erik, er det dig? Ja, hej farmor. Goddag. Ja. Jeg tænkte, det ville komme og besøge dig. Jeg har så taget Annette med, som jeg spiller musik sammen med. Dag. Annette Lauritsen, dag. Dag, jeg hedder Gerda. Ja. Og Miklas, Dag. som jeg også Mit navn er Miklos. spiller musik med. Ja, jamen, det må jeg nok sige. Ja. Ja, det er jo her. Ej, sikkert dog et fint og hyggeligt lille køkken, du Ja, har det her, er- hva'? Det er må jeg et nok dejligt sige. køkken. Ja. Gud, hvor sjovt egentlig talt. Du også har sådan en toaster, en har jeg også. Jamen, den er bare så Ja, den dejlig. er nemlig bare pragtfuld. Så svupper brødet bare op, når det hurtigt er og let og lige færdigt. til at have med at gøre, ja. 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 Men ved I hvad, nu vil jeg lige lave en tår kaffe til os. Ja. Ja. Farmor, Ja, jeg tænkte på, der var noget, jeg gerne ville tale med dig om. altså, du vil tale med mig om noget? Ja. Så jeg tænkte på, om vi måske lige kunne gå ind ved siden af. Lige og snakke. Jamen, det kan vi da godt. Så lad os det. Skal jeg lægge en ned? Det lægger hende, ja. Så lægger vi den der. Og så har jeg et kort tilbage, skal jeg lige hilse at sige. Spændende. Niels, hvad er det der? Hvad for noget? Hvad er det, du har dernede under 3 benet? damer. Det er ikke noget. Hvad? Niels, vil du lige flytte benet? Lad lige. Sig mig, har du kort til at ligge hernede? Hvad er det for noget? Ser du snyder? Har du siddet snydt under hele spillet? Vi spiller jo ikke engang om penge. Hvor længe har du siddet snydt? Hvad? Så har du siddet og gemt dem under benet. Det lader jeg dig Så du kom til at lukke hurtigere, eller hvad det var? Det er Pau. Vel. Hvor længe har du siddet snydt? No, it's Pau. Du sidder snydt? Det er fandme ikke godt nok, det der. Hey, hold nu kæft for fanden, det er Japan. Alright? So, and you're 100% sure? And okay, fucking fantastic. Yeah, that's what I like to hear. Yeah, exactly. Okay. Yeah. I call you back later. Det var Japan. Sexual harassment er gået direkte ind som nummer 38 på single hitlisten. Nummer 38